Hej og velkommen. Jeg har i mit fag finansiering omkring emnet aktier. I første opgave der skal man redegøre for begreberne aktiesplit og aktieklasser. Et aktiesplit det vil sige, at man nedskriver stykstørrelsen. For eksempel man har en stykstørrelse på 200, som man nedsætter til 100 kroner. Det vil sige, at en ejer som før havde en aktie med en stykstørrelse på 200, med for eksempel en teoretisk værdi på 400 kroner, nu vil komme til at eje to aktier af 100 kroner med en teoretisk værdi på 200 kroner. Og man foretager oftest en nedskrivning af stykstørrelsen for at øge omsætning af selskabsaktier, da en lav kurs det kan være med til at skabe en større købsinteresse for deres aktier. Og hvis vi ser på aktieklasserne, så er der en A-aktie, som er, at man har fuld stemmeret, og en B-aktie, som har en begrænset stemmeret. Og nogle af de her selskaber, de opdeler deres aktier i A og B, fordi at man ved børsintroduktionen man ønsker at tiltrække kapital til finansiering af nye investeringer i selskabet. Og man ønsker samtidig også, at de nuværende ejere, de skal stadig beholde deres stemmeret. Og så er der præferenceaktie og stamaktie, som er, hvor en præferenceaktie er, hvor man har fortrinsret til udbytte, så hvis nu man har det her overskud i virksomheden, så er det dem præferenceaktieejerne, der får udbetalt det først, og så herefter er det stamaktieejerne. Så det er som præferenceaktieejer en fordel, at man får den her slags første ret. Det skal også bemærkes, at man i enkelte virksomheder benytter den her betegnelse A- og B-aktie om de aktier, som henholdsvis har og ikke har fortrinsret til udbyttet. Og så kan vi se på forskellen mellem aktiens teoretiske værdi og børskursen. Og der har jeg sagt, at den teoretiske værdi, det er et tal, som viser, hvor stor en del af egenkapital, som er knyttet til den enkelte aktie. Og hvorimod den børskursen, det er prisen på en aktie. Så jeg har sagt, at forskellen det er, at den teoretiske værdi, det er en slags indtægt, og børskursen, det er en slags omkostning. Og så kan vi gå ind og se på forskellige forhold, som påvirker aktiekursen. Og der er flere forskellige forhold. Der er for eksempel virksomhedens egne forhold, som kan gå ind og påvirke kursen igennem deres regnskaber og deres egne forventninger. Og så er der samfundsøkonomiske forhold, som kan være konjunkturændringer, og brancheforhold, som kan være, at man har en hård konkurrence. Og så kan det være likviditetsaspektet, hvorimod hvis man har en stor likviditet, så vil det føre til en større efterspørgsel og stigende aktiekurser. Hvorimod hvis man har en lav likviditet, så vil det føre til mindre efterspørgsel og faldende aktiekurser. Og så er der afkast af alternative investeringer, som viser for eksempel, hvis man har den her obligationsrente, som stiger, så vil det gøre, at investorer de forventer et højere afkast, som går ind og påvirker aktiekursen. Og så er der psykologiske forhold, som viser, at hvis nogle eksterne de udtaler sig om produktet eller om virksomheden, så kan det gå ind og påvirke kursen positivt eller negativt. Og hvis vi ser på, hvordan aktiekursen har påvirket sig i forhold til tryk, der kan man se, at de i artiklen nævner, at den lave rente den har påvirket kursen ret dårligt, og så at de havde nogle forventninger, som de ikke rigtig kunne opretholde, som gjorde, at flere af deres aktieejere de blev sure. Dog så kom de tilbage med nogle gode forventninger i regnskabet, som gjorde, at flere ejere de blev. Og så er der vejret, som har påvirket aktiekursen en del, fordi at tryk har mistet omkring
242 millioner kroner. Så man også kan sige, at det også har været inde og påvirke kursen. Og så er der deres konkurrenter, det kan også være inde og påvirke kursen. Det kan være med til at påvirke den negativt eller positivt i forhold til, om de har en højere kurs eller en lavere kurs. Og så er der brancheforhold, som kan gå ind og påvirke aktiekursen positivt, da de ligger inde i top 5 i forsikringsselskaber, som er noget højt. Og så forventer de også, at de har et højt investeringsafkast. Det er faktisk 100 millioner mere, end de har forventet. Og så har de her 3 kundemål, som er kundetilfredshed, loyalitet og antal solgte produkter per kunde. Så man kan godt se, at de her forhold, de går ind og påvirker kursen. Og så skulle man gå ind og se på, hvordan aktiekursens udvikling vil forholde sig ved et aktiesplit. Og der har jeg sagt, at kursen den vil falde, grundet der det her øget efterspørgsel, som så går ind og presser prisen op igen.